Hej, det er din vært, Anders Nedergaard, a.k.a. Dr. Muskel. Du skal til at lytte til et afsnit af Fitness MK, og det er jeg naturligvis rigtig glad for, at du gerne vil bruge din tid på. Men før du giver dig i kast med det, så har jeg lige en lille smule public service announcements, som jeg gerne vil stange ud. Hvis du allerede har hørt dem før, eller er pisse ligeglad, så kan du springe et par minutter frem, og så slipper du for det. Men noget af det handler om, at vi er begyndt at genudgive de gamle afsnit af Fitness MK for Radio 24/7-tiden. Det du formentlig lagt mærke til, hvis du følger podcasten. Det er jo sådan, at de første 222 afsnit af Fitness MK blev lavet på Radio 24/7, hvor det både blev udgivet som radioprogram og podcast. Og det var i årrækken fra 2015 til 2020. Og det betyder jo, at det er nogle afsnit af en ældre dato, og da mange af afsnittene grundlæggende har en videnskabeligt sådan fundament, så er det værd at bemærke, at videnskaben kan ændre sig i den mellemliggende periode, ligesom at verdens og gæsternes holdning til nogle af de ting, der bliver diskuteret, også godt kan have ændret sig. Man kan genkende de gamle afsnit på deres programnummer. Så hvis man går ind i den app, man afspiller det fra, og ser, at tallet det er 220 eller lavere, så er det selvfølgelig fordi, det er de gamle afsnit. De har også en lidt anden produktion med nogle andre jingler, og alle afsnit fra det 24/7, de har jo også en længde på 54,5 minut, hvor de fleste af afsnittene produceret efter, de er længere. Vi gør det sådan, at vi genudgiver et af de gamle afsnit hver tirsdag og torsdag, mens at eventuelle nyproducerede afsnit de bliver udgivet som vanligt lørdag morgen. Og vi gør det, at når vi udgiver de gamle afsnit, så får de lov til at ligge øverst i feedet. Vi giver dem altså en ny udgivelsesdato, sådan så de kommer til at ligge øverst for alle dem, der sorterer dem efter udgivelsesdato. Men når de har ligget øverst i feedet i cirka en måned, så retter vi deres udgivelsesdato til deres oprindelige udgivelsesdato, så de rykker ned i feedet, hvis man sorterer efter dato. Sådan så de kommer til at ligge i den rigtige rækkefølge efter en måneds tid, både numerisk og kronologisk. Jeg skal også sige, at den kontaktmail, jeg giver i podcastene, både de gamle og de nye, den har jeg ændret på, eller den er ikke længere den, som jeg siger i afsnittet. Den er nu fitnessmk@andersnedergaard.dk, og ikke den, som der bliver angivet i afsnittet. Jeg har også lavet et nyhedsbrev til podcasten, og jeg har lavet om på hjemmesiden også, for at gøre brugeroplevelsen af podcasten lidt bedre. Der er en blog med et kommentar til nogle af afsnittene og nyheder om den, og der er indlæg oprettet til hvert podcast-afsnit med programteksten og links til de forskellige afspillertjenester, og lidt andre ting, hvis man har lyst til at følge med i podcasten. Der er selvfølgelig også et sted, hvor man kan signe op til nyhedsbrevet. Nyhedsbrevet, der får man månedligt at vide noget om, hvad der er sket og hvad der kommer til at ske i podcasten, og en gang imellem så vil jeg også udsende lidt bonusmateriale via dem. Der er links til alle de her forskellige ting i programteksten i den app, du hører podcasten fra. Og nu skal jeg ikke spille mere af din tid. Jeg vil ønske dig et rigtig godt afsnit og en god dag. Vi snakkes ved. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Fitness MK med Anders Nedergaard. Programmet for dig, der træner. I dag der skal vi snakke om armlægning, og vi har fået Tony Christensen med os i studiet. The referees from the International Arm Wrestling Council. The finalists, undefeated in 5 years, five-time world champion, Paul Hurley. And ladies and gentlemen, the sole remaining challenger, Lincoln Hart, the man who has surprised everybody here today. Det var Over the Top. Det var introen til en af matcherne i armlægning. Måske den eneste armlægningsfilm med en meget, det er vel en lige så populariseret udgave af armlægning, som Rocky er af boksning. Jeg er ret sikker på, at det ikke minder så meget om rigtig kompetitiv armlægning i virkeligheden, men vi skal snakke om kompetitiv armlægning. Ja, og det er jo sådan noget, lidt ligesom sådan noget bænkpres og sådan noget, det er sådan en manddomsprøve, så har det med armlægning, det er og har været i mange år en af de former for kappestrid, man kunne lave, til ligesom at teste sin styrke og sin mandighed. Og jeg tror, at de fleste, i hvert fald drengene, og sikkert også nogle af pigerne, har masser af erindringer om armlægning fra vores skoletid. Jeg har i hvert fald en del.
Jeg var også sådan, til trods for mit sådan ret tynde, gespenstagtige bygning, var faktisk relativt god til det som barn, på den sikkert ret dunkede måde, som vi gjorde det på dengang. Ja, så det er det, vi skal snakke om i dag. Jeg er svært Anders Nedergaard, a.k.a. Dr. Muskel, og vi har fået besøg af Tony Christensen. Og du må virkelig gerne præsentere dig selv. Jamen, jeg hedder Tony Christensen, Tony C. Tony C. 41 år, og har været i sporten i cirka 15 år nu, i armwrestling. Jamen, hvornår startede det for mig? Det startede faktisk, tror jeg, da jeg var omkring 6 år, da jeg så filmen Over the Top, som vi hørte et fedt lydklik fra her. Hvor jeg tænkte, hold da op, sikke en sport. Og glimrende far-søn-historie, må man ikke glemme. Ja, det var en fed historie. Måske synes jeg Stallones bedste, ikke på grund af armwrestling, fordi han spiller et menneske i filmen, synes jeg. Men det var faktisk den, der inspirerede mig til sporten, som så kom i stand, da jeg var omkring 24 år, til noget, der hedder Danmarksmesterskabet, der var på en bar i Farum. Hvor det var sådan noget som John Kalmer, der var med dengang. Ja. Hans Christoffersen, som var så med i Stærkmands og sådan lignende. Og så overtog jeg det stille og roligt derfra ved at tage til internationale stævner og prøve mig selv af. Og så er vi nået hertil, hvor jeg er nu. Så du har gået rundt med en armlægger i maven i 20 år, før det blev til noget? Ja, det må jeg sige, ja. Og den har du kunnet mærke hele tiden, eller? Hele tiden, ja. Mange også i skolen spurgte, tror ikke, du har set for meget Over the Top, og der er mange, der har faktisk teaset mig med, at jeg tror ikke, jeg var så lidt for meget film. Men efter jeg er kommet til toppen i verden inden for sporten og anerkendt, jamen så hører jeg de pludselig ikke nogen teaser mere for folk. Har du haft en bil med sådan en intern rotationsmaskine, ligesom han har i sin lastbil, i sin truck i Over the Top? Ej, det er svært at få installeret. Det er en almindelig bil, men jeg kører rundt med en håndgripper. Grebstyrke. Ja, grebstyrke, ja. Ja. Ja, hvordan var det første gang at stille op? Hvordan trænede du til det? Altså, var du begyndt at træne specifikt til det? Jeg må så sige, jeg prøvede at træne lidt ligesom Lincoln Hawk-filmen med kabeltræk ned, ikke? Altså, jeg tror, det tog kun med triceps. Det var det jo sådan, han gjorde det i filmen, ikke? Men jeg blev straks klogere, skal jeg sige, angående med, hvordan virkelig armwrestling det er, hvor meget mere teknik og meget mere styrke, hurtighed, der er i den her sport her. Men det har taget mig omkring 20 år at lære til der, hvor jeg kom nu, og jeg lærer stadigvæk. Fortæl mig om den der første konkurrence. Altså, det var på noget, der hed Color Line Open. Det var faktisk en nordmand, der havde det stævne, hvor vi sejlede fra Frederikshavn til Oslo, og så Oslo til Frederikshavn. Og under den båd der, eller på båden der havde vi sådan en armwrestling-konkurrence, der hed Color Line Open. Ja. Og, nu er jeg lige forvirret. Det der med farven, var det så? Det var det første DM, hvor jeg ikke var med og kiggede på og opdagede det. Ja. Og så er det efter, jeg tror det er 3 år senere der var det Color Line Open. Så det var din første egen konkurrence? Ja, det var det, ja. Og jeg tabte selvfølgelig begge kampe. Man må tæve 2 gange, og så er man færdig. Hvordan var forløbet op til? Altså, det var meget. Så er det nu, Tony. Nu er det nu, du skal prøve at se, om det virkelig bliver til noget med det armwrestling. Jeg havde jo ikke de store forventninger, men jeg håber da altid, man kunne vinde en kamp. Men der skal jeg nok sige, at jeg blev straks klogere. Altså. Men hvordan var din tanke omkring forberedelse til det? Altså, jeg tænker, du har brækket jern og sådan noget, og løftet væk det som det primære op til det, eller hvad? Ja, jeg var ikke særlig stærk dengang, det må jeg så sige. Det var jeg ikke. Det er først kommet efterfølgende. Jeg trænede måske med 10 kilos håndvægt eller sådan noget. Jeg var ikke særlig stærk dengang. Hvordan var din... Altså nu var du 105-10 kilo eller sådan noget? Ja, 110 nu. Ja. Hvad var du engang? Jeg tror, jeg vejede 75. Okay. 70 måske. Ja. Dengang, ikke? Men altså hvordan sådan helt konkret altså du signede op til den her konkurrence? Ja, hvordan fandt jeg ud af den? Undskyld, bandord. Det må du gerne. Det var højt til loftet. Jeg tror faktisk, det var på internettet. Jeg søgte om armwrestling. Det var før det hed Facebook jo. Ja. Og i Norge, tror jeg, det første jeg faldt over, Color Line Open, og så ringede jeg, brugte dyre taletid på at ringe til Norge og spørge, om jeg kunne deltage. Og ja, det kunne jeg sagtens, meget åbenhjertet og venlighed. David Eilersen, som er på formand. På norsk, ja. Der drog vi båden hans og sejlede over. Men han var meget, meget venlig og stadigvæk rigtig meget imødekommende, har hjulpet mig meget med at komme frem i den her sport, også for at etablere det her i Danmark, så vi er blevet flere. Hvor organiseret var det dengang i forhold til, hvordan det er nu? Der var ikke noget, der hedder armwrestling i Danmark. Det var der ikke. Men sådan worldwide?
Jo, det var stadigvæk stort, som det også er blevet selvfølgelig større nu med mange flere forbund. Men da jeg startede, der havde jeg ikke nogen rigtig indsigt i det. Altså det første VM, jeg var til, det var i 2006 i Manchester. Og der havde jeg faktisk TV2 med en dokumentar lige på Sport, hvor vi lavede det. Ja, det var fedt. Der blev lavet mange ting der, som LPS, der var fedt. Ja. LPS, ja, det var lige rigtigt præcis det var. Og det blev faktisk også vist over hele verden igennem medierne, for eksempel med Facebook og YouTube. Og der er rigtig mange, der lærte mig at kende igennem det inden for armwrestling, ja. Men der på Norgesbåden, så havde du 2 matches, eller hvad? Ja, man må tabe 2 gange i hver arm, så er man færdig. Man lægger sig enten til højre eller venstre, eller begge arme. Så det gik over 2 dage. Første dag, det er alle, der kun går af venstre, og så efter vægtklasse. Og tager du 2 gange der, jamen så er du færdig at vente til næste dag, hvor det er så højre arm, der begynder. Ja. Hvordan gik dine kampe? Kan du huske, står de klar i din erindring? Nej, det gør det ikke. Nej, okay. Der har været så mange kampe siden da, men jeg kan huske turen, man kan ikke huske, hvem jeg var op imod, det kan jeg ikke. I own ducking me for years. You got no chance, you know that? You know that? Come on, Hawk, back in here now. Dad, don't let him psych you, Dad. Remember what you told me. You can do it, I know you can, Dad. Get in here. Come on. Grab the shoulder. You got no power, Hawks. You got no power. Rubber down. Back off, I'm gonna give you a world of hurt, little man. And all I want to do is hurt him, cripple him, get him off the table, and so he never dares try to compete against me again. Ja, og til alle lytter med derude, I skal huske, at I skrive ind til os på fitnessmk@radio247.dk eller på vores Facebook-side. Og det var jo fra heltens, hvad hun hedder, Lincoln Hawk mod Bull Hurley i finalen. Mod Bull Hurley, ja. Så var sådan, han er sådan tyk og grim og sådan rigtig led. Ja. Ja, og så er det lækkert, at de har de der sådan lidt documentary-sekvenser ind, hvor de står foran den der truck, man kan vinde, og fortæller om, hvad deres forventninger til det er. Der var også en rigtig fed sekvens i filmen, som man ikke hører, men det var i traileren. A real winner never listens to the odds. Det kan jeg godt lide. Man må sige, at Stallone han blev kendt på sit pain face i den der omgang. Man fik den også en del med Rocky-filmerne. Mm. Der kom aldrig nogen over the top 2, selvom man kan forstå, det var vist nok var planlagt på et tidspunkt. Der var planlagt det, men men ham, der spillede John Grizzly, Bruce Wayne, han bliver stadig kaldt John Grizzly, når folk møder ham. Var der nogen af dem, der rent faktisk dyrkede armwrestling? Alle sammen. Alle kampene var ægte i Over the Top, undtagen Sylvester Stallones kampe. Det var til det virkelige VM. Nå, der okay. blev optaget. Lækkert. Det var et godt stykke trivia. Man kunne se, at du sad, og du kunne mundbevægelserne til dialogen der, så det virker som, du har set en del gange. Og det, han prøver på, Bull Hurley i filmen, det er at intimidere Lincoln Hawk, fordi han selv er nervøs. For han ikke forventede, at Lincoln Hawk skulle komme dertil. Nej. Så det kan man faktisk mange gange sige også i armwrestling-verdenen her. Hvis folk snakker meget til dig ved bordet, jamen, så er det fordi, de er nervøse og prøver at intimidere dig. Men man kan jo sige, der er jo nogle paralleller til hele kampsportsverdenen nu, hvor hele det der theatrics omkring kampe og sådan pre-fight ting, det stikker jo fuldstændig af i de her dage. Sker det samme i armwrestling? Lad mig sige så meget, at den bedste i verden, Andrei Pushkar fra Ukraine af, han siger ikke noget. Hans udseende, hans mimik, hans kropssprog skræmmer folk. Okay. Og vi har lige været til Slutty Tour, hvor min Slutty Tour hedder det. Det var de polske pengetur, ikke? Hvor Michael Todd, World Champion også i forskellige forbund fra USA, Monster Michael Todd, han tabte stort til Andrei Pushkar, og det havde han ikke forventet. Han overvejer at stoppe nu. Man kunne ikke tåle tab? Han var stærkest, som han nogensinde har været, men taber til Pushkar. Okay. Ja. Lad os tage den sidste over the top bid.
Og han vandt jo. Det skal den rigtige underdog jo gøre. Og specielt i de der 80'er film. Over the Top fra 87. Ja. Så hvordan i praksis, i rigtig kompetitiv armlægning, hvordan foregår en armlægningsmatch? Jamen, de fleste armwrestling-turneringer, eller faktisk i alle, det er, at man tager 2 gange. Så er der for eksempel Arm Wars, hvor det... Må jeg rulle tilbage til selve den fysiske setting omkring det med bordet, og hvordan det hele sådan er... Ja. Så hvad er de fysiske omstændigheder for... du snakker om, at der er flere forbund også. Er det samme alle steder? Og, så hvis vi starter med bordet... Ja, bordet... Hvordan ser et armwrestling-bord ud? Det, man står op i armwrestling... bordet er vel... Det er højt. Ja, det er højt, så du kan stå op og have albuen placeret på de 2 puder, der er en på hver side. Sådan 1,10 eller 1,20 eller sådan noget? Jeg vil sige 1,20, ja, måske, ja. Jeg har faktisk ikke lige kendskab til, hvor meget højt det er. Nå, jamen, så har du sådan 2 håndtag, et på hver side. Den ene holder fast i den ene, og den anden i den anden. Ja. Og så har du det ben, du skal den arm, du skal armwrestle med, det ben, der står forrest, så du kan ligesom skubbe med det ben. Så du står med siden ind mod bordet, i stedet for foran mod bordet. Ja. Og så skal håndledene være lige ved bordet, og det skal være midt på bordet, og skuldrene skal være parallelle. Og så har du en dommer, der siger, ready, go. Og så ved starten af kampen, så skal man have front ind mod bordet, og så vil man typisk hurtigst muligt forsøge at få siden til. Overtaget med håndledet. Hvis ikke du har stærkere håndled, så vinder du heller ikke over en, der har stærkere håndled. Nu siger du, der er mange forskellige forbund. Mm-hmm. Hvorfor er det? Jamen, fordi det er meget med medierne. De vil gerne sælge til medierne. Der er WAL, World Arm Wrestling League. Der er Arm Wars, Strength, hvor du kører over 6 runder. Og i WAL, der kan du vinde $10,000, hvis du kommer i finalen og vinder den. Og så sådan en torshammer. Jeg vil sige, armwrestling er ikke den sport, hvor der er mange store penge i, men det er meget prestige at kunne kalde sig World Arm Wrestling Champion. Men inden for et relativt afgrænset miljø, trods alt, vel? Ja. Eller, men når der nu er mange forskellige forbund, i hvert fald for andre sportsgrene, hvor man har det her problem med mange forbund, der har man typisk nogle forskellige regelvariationer. Er det også sådan med armlægningsforbundene? Altså, det faktisk mest splid, der er det faktisk mellem dommerne, om det er WAF eller EAF, World Arm Wrestling Federation eller European Arm Wrestling Federation. Der er det mest splid mellem dommerne, hvem der skal være hoveddommer, hvad reglerne er. Så hvad for regelvariationer er der? Jamen, så er der nogen, der synes, at man skal lave running fouls. Det vil sige, at hvis du løfter albuen under kampen, så normalt siger man stop kampen, og så start forfra, så har du 1 fejl. Gør du det en gang til, jamen så stopper kampen, og den anden person vinder. Running foul, der mener man, at så skal du vinde kampen, hvis du løfter albuen for at få en omstart. Så skal man vinde for at få en omstart? Ja. Okay. Og hvis den anden så vinder, jamen så er du tabt, ikke? Ja, okay. Sjovt. Ja. Okay, så man skal vinde 2 gange for at få lov til at vinde i virkeligheden? Hvis man, hvis du løfter albuen, ja. Ja, okay. Eller kommer udenfor på uden, ikke? Og det i den europæiske Federation, hvad for en version er man til der? Jamen, der er man mest til running fouls. Okay. Men der er meget splid indgående, de der topdommer, hvem der skal have det sidste ord, og hvem der styrer, og alt sådan nogle ting. Ja. Det er ligesom en børnehave, kan man godt sige. Hvordan, altså det her med at stå op og have fat i et håndtag, hvordan sammenligner det sig med sådan noget bodega-armlægning? Altså på hvilke måder gør det til en anderledes aktivitet? Bodega-armwrestling, jeg tror ikke, man kalder det armwrestling. Nå, men sådan du ved, eller skolegårds, men hvor man sidder ned, og altså på hvilke måder bliver det anderledes af det? Jamen, du kan bruge mere kroppen, når du står op, rette position med benene. Jamen, det er ligesom, hvis du skal slå hårdt, jamen, så er du også nødt til at stå på den rigtige måde og gå frem på den rigtige måde. Det kan du ikke, når du sidder ned. Nej. Du bevæger dig meget mere med benstilling og sidestilling og alle sådan nogle ting med kroppen under kampen. Hvis du nu er i en losing position, så kan du bøje overkroppen ned og tage benet frem, og så... Jamen, det er svært at forklare. Det man skal se det eller prøve det. Ja. Når så sådan en kamp, den bliver sat i gang, hvordan foregår det sådan helt konkret? Jamen helt konkret, jamen, så siger dommeren, ready, go. Nogen siger, ready, go. Og det er meget for at se, hvordan... Men der sker vel noget før det også, altså hvor man bliver sat op ved bordet? Og ja, skuldrene parallelle, håndledene strakte. Så har du 2 dommer, en ved hver side. En holder øje med den ene albue, den anden holder øje med den anden albue, og den løfter sig. Og så gør den dommer, der ikke er hoveddommeren, men kigger på den andens håndled, på den, der vender mod ham,
om håndled er strakt og giver thumbs up. Og så hvis den anden mener også, den andens håndled er fint, så siger han ready, go. Og så kigger hver dommer på hver sin albue, om den løfter sig. Ja. Og hvem af dem holder så øje med, eller der er måske ikke nogen dommer, der reelt holder øje med, om hvornår der er en, der er lagt ned? Eller Jo, det holder de også samtidig med, så der er mange ting at holde styr på samtidig. Og det kan godt være, der var en ekstra dommer, der... Nej, det er der ikke. Okay. Så hvad for nogle, der er jo nogle forskellige udfald, der ligesom er mulige. Ja, losing position. Du løfter albuen i en losing position. Det vil sige, at din arm er i sådan en position, så du ikke kan vinde. Vurderer dommeren, og du så løfter albuen bevidst for at få en omkamp. Jamen, så har du gjort det for ikke at tabe, og så taber du kampen alligevel. Yes. Så det er sådan en måde at blive disket på nærmest, ikke? Ja, kan man godt sige, den kamp, ja. Og så kan man have en regulær sejr, eller en regulær... hvad hedder det? Ja, du behøver heller ikke med din arm at komme ned eller håndled komme ned og røre op den pude, bare den er på niveau med den pude i linje på. Ja. Så tager man også. Og hvad så, hvis med hænderne smutter fra hinanden? Som man begge to prøver at toproll, det er begge to prøver at komme op på toppen af hinandens hænder og fingre, for at få overtaget ligesom vægtstangsprincippet. Og så begge to glider fra hinanden, så får man sådan en strap på, der bliver bundet rundt om håndledet, og som også er over the top. Bare en lidt ældre version, men så kan du ikke glide fra hinanden, og så er det decideret mere råstyrke, det gælder i forhold til teknik, for du kan ikke bevæge din håndled så meget. Nej. Og hvordan er turneringsformaterne så skruet sammen? Hvad mener du? Altså hvordan, når man går ind, har man qualifiers, eller er det alle mod alle i en runde, eller hvordan virker det? Elimination til VM og EM. Så det er en stor pulje, eller hvad? Nej, du har vægtklasser, lad os sige bare 70 kilo, 75, 80, 85, 90. Jamen lad os sige, du er i 85, jamen så har du elimination, nu er det 85, højre hånd til bord 3. Der er måske 8 borde i gang, selv vægtklasser. Men hvis nu der er 8, eller lad os sige 15 personer i den klasse, hvordan skiller man så folk fra? Jamen så er det lodtrækning, så den der er i overskud, han har så vundet, altså som man må gøre. Nå, men det var ikke for... Altså, men hvis der er 8 for eksempel, er man så seedet ud til... Så det hele... Nej, det er lodtrækning rent tilfældigt, hvem der møder hinanden på lodtrækning. Okay. Så det vil sige, den blander alle navne sammen. Rusland mod Kazakhstan. Og den, der så vinder, der går videre. Og så den anden tabt, ikke? Og det er første gang, man taber, man er ude, eller hvad? Nej, du tager jo 2 gange, okay. Så er du ude. 2 gange mod den samme person? Nej, mod den person, du skal op imod. Okay, det var det, jeg mente. Ja, så du har en runde, hvor alle er færdige, så er der 4, der har tabt, og 4, der har vundet. Ja. Næste runde, så kan det være, at det er 2, der har tabt mod hinanden. Jamen, så er den, der vinder, så har vundet 1 gang, og den anden har tabt 2 gange, så ude, ikke? Ja. Så hvis du kommer til en finale, hvor det er, at vinderen, eller kan man sige, den ene har vundet alle sine kampe og ikke tabt, så skal du vinde 2 gange over ham for at have vundet. Ja. Man skal jo tabe 2 gange. Så, nu skal jeg lige sikker på, at jeg forstår det. Så når i den anden runde, der kan man sige, folk de vil jo ikke ryge ud i samme... modstander? Ja, folk vil ikke ryge ud i samme tempo, så at sige. Altså, så laver man så en ny randomisering mod hinanden efter den første runde, eller hvad? Ja. Så man laver en ny for hver runde, kører man en ny randomisering? Yes. Okay, på den måde. Ja. Indtil der er en tilbage. Ja, indtil der er 2 tilbage, ikke? Til finalen. Ja, okay. Jo. Der var det, jeg skulle spørge om før, som svipsede. Hvad fanden var det var? Så hvor mange er der typisk i en klasse? Det er meget forskelligt. Altså, hvor mange gange skal man lægge arm for at komme til slutningen af en konkurrence? Jeg tror, den hvor der er flest deltagere i, det er nok 70, 75, 80 kilo. Jeg tror, der er omkring 50 i hver. Det er sagt med mange. Ja. Der er cirka 1700 til hvert VM-deltager. Det er endnu flere. Mm-hmm. Så 50, hvor mange runder bliver det så? Det bliver 8 stykker eller sådan noget, som minimum, ikke? Jo, passer meget godt. Så har man fandme også bollet bagefter, er man ikke? Nu har jeg ikke haft så mange modstandere, før jeg er røget ud. Fordi... Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at der er ulovlige substanser, folk tager i den sport her. Jamen, det skal vi nok komme tilbage til. Ja. Så der er niveauforskelle mellem landene. Mm. Ja. Er det sådan, som alle armlægningsturneringer bliver afviklet, den måde? Nej, hvis du har Armro, som er et tv-show, der kører man 6 runder mod den samme person. Okay. Og så har du et minuts hvile, men det æder med hårdt mod den samme deltager. Eller modstander, kan man sige. Hvor bliver det sendt hen? Jamen, det blev sendt på Eurosport, men de har så stoppet det med Hvor det. Hvor du spikkede det? Jeg spikkede det ned på Eurosport, ja. Det gjorde jeg.
Og selv deltaget i det også. Og det kan man faktisk gå ind og se, hvis man går ind på YouTube og skriver Tony Christensen dokumentar, så kan man faktisk se dokumentar med mig, hvor jeg fortæller om armwrestling, og inden for at se min kamp mod Dan Thomas. Om jeg vinder eller taber, det må vi op til at finde ud af. Hvor stor forskel gør vægt? Altså nu ved jeg godt, nu der er det med krudt og sådan noget, men, ja. altså, men hvis man nu antager, at det er nogenlunde jævnt fordelt over klasserne, det er det sikkert heller ikke, men altså, i vægtløftningen for eksempel, der har man nogle meget konkrete tal, der viser, hvad man kan. Ikke? Der kan man se, de stiger sådan med kropsvægten. Men hvad kan man sige, det niveau, man har, skalerer det også lineært med kropsvægt op, eller ser man nogle gange en 75'er, der kan slå en 90'er? Eller... Sagtens, det sidste. Så, altså, sagtens. Du kan ikke definere ud fra vægt, hvad man vejer. Overhovedet ikke. Du kan have, jeg vil sige så meget her, at du har en fra Kazakhstan, der vejer 80 kilo, og han slår nemt dem, der er med til Danmarks stærkeste mand. Men vil han også slå nogle af de bedste i verden i de højere vægtklasser? Ja. Okay. Så det er altså en, der bare er så vild, at... Ja. En, der er Kazakhstan, en fra Kazakhstan, ja. Men der findes faktisk eksempler på det der vægtløftning også. Der er jo faktisk en kazakisk vægtløfter, der Ilja Ilin, som jeg har fundet ud af, der er en armwrestler, der også hedder. Meget sjovt. Det var en lille smule forvirrende. Men ham der, Ilja Ilin i vægtløftning, han løftede lige så meget som dem, der var i vægtklassen over. Det er alligevel meget, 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 meget sjældent i vægtløftning. Men det var ret sjovt, at der var en, der hedder præcis det samme fra det samme land, som deltog i sådan noget styrkesportsagtigt noget. Det var en lille smule forvirrende. Men, ja. Så det, men hvor ofte er der eksempler på det? Jamen altså... I armlægningshistorien, så at sige. Altså, jeg tror, jeg er svært at forstå, hvad der du mener med det. Det der med ligesom folk, der kan være så gode i en vægtklasse, at de kan slå folk i større vægtklasser. Altså, eller deres niveau er bedre end en, der har den samme placering på verdensranglisten i en højere vægtklasse. Det kan man sige angående Slutty Tour, som vi var nede på her for et stykke tid siden. Hvor der er overall med de bedste fra 70 til 120. Jamen ham, der vandt overall, eller der blev nummer 2, som slog mange af dem over ham, han vejede 80 kilo fra Kazakhstan. Han slog mange af favoritterne. Okay. Men nemt. Ja. Og når de vejer 110, så mener jeg, når jeg siger 110 plus, så kan de veje op til 150-60 kilo. Betyder det så, at de gør det? For sådan er det jo ikke. Jo, nogen gør. Der er så ligeglade med, hvad de vejer. De er bare sikre på, at deres arm er stærk nok til at vinde. Jo, men det er jo sådan, i styrkeløft, der åbner vægtklassen typisk ved 120, og vægtløftning ved 105, og man ser ingen, der vejer 121 eller 106. Nej, men det gør du her. Altså, der er 110 plus. Okay. Ja. Hvad gør en god armlægger? Altså, hvad for nogle fysiske træk skal man have? Jeg vil sige, den bedste armwrestler er en, der vejer så lidt som muligt, men er så stærk som muligt. Det er det bedste. Ja. Så jeg vil sige, at du ikke træner for meget ben, for det kommer til at veje for meget. Ja. Så staturmæssigt, så ser man akavet ud. Man har måske tynde ben, men stærke arme. Ja. Så vejer du så lidt som muligt, med al poweren ligger i armene, ikke? Så det ikke vejer for meget. Ja, så det bliver en kompetitiv fordel at skip leg day nogle gange. Det kan man godt sige, ja. Det har faktisk meget at sige angående indvejningen, om du har trænet ben, fordi det man kan sagtens bære på 10 kilo i benene, ikke? Ja, men det har ikke nogen fordel med armwrestling, vel? Så kan man sige, at de 10 kilo kunne du godt være foruden. Ja. For at komme ned i den rigtige vægt, ikke? Ja. Ja. Sjovt. Men ud over det, hvad gør så? Altså, kan man i nogen som helst måde se på en person og se, om de kunne have det i sig? Nej, det kan du ikke. Du kan have en lagerarbejder, bare sige et eller andet, en grøntsagshandler eller andet, der kan bare være stærke scener. Vi har en i vores klub, der hedder Mindaugas Tadataitis, som er European Champion for Litauen, bor i Danmark. Men han tager næsten alle, også i klubben. Og besejrer også med lethed. Hvad med, altså, hvordan deres hænder ser ud, eller underarm, eller... Nej, det kan du ikke sige. Det kan du ikke se. Du kan se folk, hvis folk har taget testosteron og sådan lignende, og de er svulmet op muskuløst og meget væske i kroppen. Men Daugas, han er samme statur som dig, måske lidt mindre, men bare ekstremt stærk. Altså, det kan du ikke definere på den måde, om du kan se, om folk er stærke. Du er nødt til at mærke det. Men store hænder, er det en fordel, eller er det ikke? Det er en fordel at have lange, stor hånd og lange fingre til at få så godt greb som muligt. Det er svært at sidde og forklare her, medmindre man viser det. Men at have bedre håndkontrol over den anden, det vil sige at have bedre greb om den anden, så er det svært for den modstanderen at få lige så godt greb på dig, når du har større hænder. Ja, men der er vel mere at styre med, eller lige hvis man har en stor det er klart, der er mere defense-agtigt til at kunne
presse på forskellige måder defensivt, jo større hånd du har. Hvad med armlængde? Armlængde har også meget at sige, men der skal man igen ligesom næsten vise det. Det er svært at sidde og forklare om det, men vægtstangsprincippet, hvis du har 2 hænder, eller 2 arme, du sætter på et bord over for hinanden, og måler ligesom armlængde. Underarmslængde, og du så tager fat, og så prøver at hive tilbage, og se, hvor lang dine fingre er. Så kan du få fat højere op end den anden, og så vægtstangsprincippet får ham ned på den måde. Så hvis ens hånd ligesom kan være længere oppe i fatning, så er det lettere at få den der kontrol? Ja, vægtstangsprincippet at få top roll. Fordi nu, jeg sidder og set en del armlægning nu her også. Altså den der slags sådan meget tætte mennesker med sådan lidt korte arme og ben, som man ellers ser gøre det rigtig godt i styrkesport. Dem synes jeg ikke rigtig, man ser i armlægningen nemlig. Nej, fordi de har ikke nogen særlig god grundlag for at blive gode armwrestler. Fordi de er meget kompakte, men de er ikke versatile nok til at... Altså deres arm er for statisk. Det er svært at forklare. Men det er bare... Altså jeg tror godt, jeg tror lytterne er med. Altså, men det der gør, at man bliver god til at lave og presse ting eller squatte ting, det er vel faktisk lidt en ulempe i armlægningssport. Ja. Den bygning, som favoriserer det, ikke? Altså der er så mange vinkler i armen, du skal træne for at blive stærk. Så jeg kan jo fortsætte din evighed, altså. Med... Det kommer vi til lige om lidt. The greatest feeling you can get in a gym, or the most satisfying feeling you can get in the gym, is the pump. And one. And back, two to the left. And forward. Now reverse it. To the left, don't touch your shoulders. And back to the right. Pump up the volume, pump up the volume, pump up the volume. Check it out. Vi kalder nu på alle de modløse, de trætte, de sløje og sløve. Og de, hvis lægelige kraft og sundhed har svigtet. Du lytter til Radio 24/7. Du lytter til Fitness MK, program for dig, der træner. Vi er Tony Christensen i studiet, og mit navn er Anders Nedergaard, og i dag der snakker vi om kompetitiv armlægning. Nu skal vi til at snakke om det med teknikkerne. Fordi der er jo sådan nogle, der er nogle strategier og teknikker i armlægning. Ja. Og jeg ved godt, det bliver lidt svært at beskrive, men vi er nødt til at prøve alligevel. Ja. Ja, så udgangsstillingen, det er jo der, hvor man har fat rundt om hinandens tommelfinger i virkeligheden, ikke? De fleste går ind som i det der powerhook. Det vil sige, at man køler håndledet indad, samtidig med at holde samme pres på modstanderens hånd, og så prøver med biceps at trække modstanderen over mod sin egen skulder. Så man forsøger at bøje sit eget håndled, så modstanderens hånd bliver drejet bagover. Ja, og så man siger, den situation, så er den, der har det stærkeste håndled, der får overtaget, der vinder kampen. Ja, så man hele tiden ligesom vil forsøge at flektere eller bøje sit håndled mod hinanden for at få vredet den andens håndled bagud. Ja, lige præcis. Og få det der svageste position. Ja. Så på den måde, du kan lave vægtstangsprincippet, trykke den anden ned, ikke? Så langt ud på fingrene som muligt. Ja. Og så det var powerhook. Det var powerhook, ja. Så er der side press. Det er bare decideret, hvor det er, du tager albuen eller hånden, kan man sige, armen ind på midten af navlen ved navlen, og så du har din skulder bag din arm, og så lægger højre skulder ned, eller venstre skulder ned, hvis du er højrehåndet, så armen følger med ned mod puden. Ja, det ser man jo over the top en del. Ja. Det var meget dårlig teknik, de havde dengang, må jeg så sige. Meget. Har det ændret sig med tid? Rigtig meget. Virkelig meget. Okay. Altså, de armwrestler var dengang, det var ligesom at sige, hvordan teknikken udviklede sig med strongman. Altså, det var jo kornsække, man smed rundt med dengang, meget simpelt, ikke? Og nu er det meget mere kompliceret. Men man kan sige en sportsgren. Hvad hedder det jo? Hvad hedder det? Den teknik, altså hvor man ligesom parallelt på skulder. Side press. Side press. Ja. Men man ser jo også, jo mere kompetitiv en sportsgren bliver, jo bedre bliver sportsgrenen også til at filtrere, hvad for en træningsteknik, eller hvad for nogle taktikker, der er gode, og hvad for nogle, der er dårlige. Ikke? Ja, man er nødt til at være versatile. Altså, der er nogen, der for eksempel er ekstremt gode til powerhook, men du er nødt til at kunne side press, du er nødt til at kunne top roll også, du er nødt til at købe... Der var en ny. Ja, mange forskellige ting, for at kunne være så versatile som muligt mod alle forskellige modstandere. Hvad er det her top roll? Jamen, top roll... Jeg skal sige, prøve på mig selv engang her, for at forstå, hvordan jeg gør det. Du må gerne låne hånd for mig, hvis det gør det lettere. Hvis du siger, at du har, ligesom du tager greb i armwrestling, så har du fingrene hen over din egen tommelfinger, og så prøver du at ligesom hammerkøre, men armen holder statisk og læner dig tilbage, så du glider op på modstanderens fingre og holder det pres, og så lægger presset der på de fingre, og så lægger du ned ligesom et side press. Ja, jeg prøver lige at finde ud af, om jeg kan bidrage på en eller anden måde. Det er svært.
Ja, så man forsøger at trække hånden Du skal være stærk ligesom hammercurl. Du har ligesom armen op, ligesom hvis du skal parere et slag. Ja. Så man trækker hånden op mod sig selv. Ja, hånden mod sig selv. Du skal være stærk håndled den vej op. Så den andens håndled, det bliver bukket fremad. Ja. Og fingrene bliver så åbnet. Ja. Nu håber jeg folk er med derude. Ja, det er så godt, som det kan gøres, tror jeg. Ja. Så man forsøger ligesom at curle og trække deres hånd ind mod en selv. Man løfter ligesom deres arm væk fra dem, og så åbner deres håndled. Så deres håndled bukker ned. Bukker nedad, og så presser man mod fingrene, så de åbner op. Ja. Og den stilling, der er det så sværere at presse fra. Det er meget svært. Så er der dead wrist press, hvor det er, lad os sige, at du får mit håndled bukket tilbage. Jeg har stadig mine fingre, jeg kan bøje og presse, ligesom mit tricepspres, med et håndled bukket tilbage. Ja, så det er virkelig en hvor man laver teknikken, hvor hånden er blevet bukket. Men det er gået lidt galt, så at sige. Ja, det er gået galt. Og så bruger fingrene til at trække den anden ned med, når de er båret helt tilbage, så kan du stadig lukke sammen om noget, og så presse ned. Så i stedet for at presse med et lige håndled, så har man ligesom, det er allerede gået galt på den måde, at man har mistet sit håndled, så det er rullet bagover. Ja. Og så det eneste, man har at trække med, det er de der fingre, der stadig fingrene, ja. Jeg håber, ellers må det. Ja. Google det, eller se på YouTube. Er der nogle gode sådan instruktionsressourcer til armlægning? Ja, for at blive god til armwrestling, skal du lave armwrestling. Nå, men er der nogle gode, altså sådan, du ved, hvis man gerne vil have sådan en strategiguide eller en taktikguide til at vise teknikkerne, er der et godt sted, det er samlet sammen egentlig? Ja, meget på YouTube. Der er ikke et enkelt sted, ligesom, hvor der er nogen, der tager det på sig og samler det sammen, så det var på et sted? Nej. Det var utroligt. Hvis du skriver Learn how to armwrestle på YouTube, så får du det helt forklaret. Donny, du skal lave en hjemmeside, hvor det er samlet sammen på. Ja, det bliver nok nødt til. Det der med syndikering af indhold, det er noget, som den moderne informations-highway har brug for. Mm. For nogle gange, så... Nå, det er en helt anden snak. Men det har internettet nok brug for. Ja. Hvordan kommer de her teknikker så til udtryk i virkeligheden, når man lægger arm? Altså, er der nogen, der ligesom har en bestemt ting, som de altid kan vinde på, eller er det sådan, du kan ser du videoer af andre folk, der lægger arm, for at finde ud af, hvor de er svagest henne i forhold til de her teknikker? Når jeg skulle være med i Arm Wars, så googlede jeg, eller YouTubede mine modstander, for at se, hvad hans teknik var, snakke med nogen, der havde været op mod ham, finde ud af, hvad hans teknik, hvad hans styrke, hvad hans svagheder, undersøge, ligesom man gør i boksning eller fodbold, laver taktik og ser kampene med dem, man skal op imod. Ja. Den kamp, som jeg har vundet mest på, det har været side press. De sidder bare stærkere, end de er side press-mæssigt. Jeg har ikke været så god i før i tiden til det der top roll og power hook, men det er noget, der bliver bedre med tiden, jo mere du gør det. Altså, gør tingene mange gange, så bliver du bedre til det. Ja. Vil jeg sige. Så du er ikke, altså det er ikke sådan, kan man godt gå fra den ene teknik over til den anden, hvis man først er committed til den, eller altså hvis man er i gang med en armlægningsdyst? Ja, det skal du. Det kan man godt, fordi det virker bare... Sagtens. Okay. Det er jo igen det, for eksempel, det vi prøvede. Jeg var med, det skal jo sige i øvrigt, jeg var med ude i Nørrebrohallen, hvor I træner til daglig. Ja. Og prøve at lege en lille smule med og se, hvordan ting foregik. Det er meget sjovt. Og du så også, det er meget mere kompliceret, end du regnede med hensyn til teknikker og stillinger og... Jeg ved ikke, hvad jeg har regnet med. Altså, nu kender jeg jo mennesker godt nok til at vide, at mennesker har det med at finde de mærkeligste småting at gå op i, og så bare virkelig detaljeknæppe det helt ud i ekstremerne. Ja. Og sådan, det havde jeg egentlig også regnet med, at det var sådan med armlægning. Ja, man skal være versatile, man skal kunne gøre flere ting, for at kunne gøre sig i armwrestling. Man kan sige, at nogen, der er ekstremt stærke i powerhook, men lad os sige, at den anden får en hurtig start i top roll. Jamen, han kan ikke top roll, så er han færdig. Ja. Han har ikke trænet den. Altså, han er nødt til at være heldig at komme ind i det der powerhook-greb, men hvis der er en, der er hurtigere end ham, så er han nødt til at være versatile for at også komme ud af den. Ja. Og kunne vinde på den måde. Ja. Så det... Hvor mange er I, der træner fast der? Vi er 12 stykker. Okay. Ja. Hvordan foregår det i praksis? Jamen, vi møder op hver mandag kl. 19. Og så træner vi sammen. Så er der nogen, der siger, for eksempel mig og min Daugers, vi prøver at træne starter, fordi han er ikke så god til i starterne. Så vi træner, hvor jeg lægger hurtigt pres på ham, og ser, om han kan fange mig, eller få overtaget. Eller så for eksempel, hvis man er dårlig offensivt med at presse ned, nogen er bedre til at holde ned, og så få dem op midt på bordet,
og så er ikke så stærk i skulderen til at få den anden ned med. Det er meget forskelligt, hvad vi træner. Det er som på selve dagen, hvad folk siger. Kan du træne mig med det, og giver du mig med det? Vi kommer til at snakke lidt mere træning senere. Altså foregår der sådan noget rekruttering? Altså hvor finder man gode eller sådan mulige armlægningstalenter henne? De kommer selv til mig, vil jeg så sige. Okay. Det har det været indtil videre. De finder mig på Facebook, eller har set noget på TV2-udsendelser, eller på YouTube, og så har de fundet mig på Facebook og spørger, kan jeg komme ned og træne? Vi har faktisk fra Litauen, Rumænien, England, Ukraine, Rusland, der træner i Nørrebrohallen. Okay. Som alle sammen bor i Danmark nu. Er der tilsvarende steder i Aarhus eller Aalborg? Jamen, eller? ja, der er i Aarhus, og så er der også i Odense. Men ikke i Nordjylland, eller hvad? Jeg tror det ikke. Jeg følger ikke så meget med, hvad der sker i Jylland. Der er fandme mange vilde mennesker i Nordjylland. Jeg siger det bare lige. Ja, men det kan da godt være. Jeg ved bare, at i Aarhus og i Odense er der. Odense Pullers, tror de hedder på Facebook. Man kan gå ind og prøve at skrive på Facebook, og se om man kan finde dem. Sjovt. Det var en meget sjov oplevelse i øvrigt. Og, altså, jeg havde hørt lidt om de der armlægningsteknikker før. Og jeg prøvede kun en lille bitte smule, fordi jeg ved, at jeg har sådan en natur, at hvis jeg fyrer den af i noget, som jeg ikke er rimelig godt konditioneret til, så får jeg meget let skavanker. Ja. Men jeg synes faktisk, det var meget sjovt, og jeg tænkte mig at komme igen. Nu fik jeg en lille bitte smule skavanker faktisk. Jeg havde ondt i skulderen om natten. Ligesom hvis man har trænet rigtig meget styrketræning, så kan man godt blive sådan træt i ledkapslen. Ja. Jeg plejer at lægge med armen op under hovedet, sådan under puden. Og så, det kunne du ikke, eller og den der stilling, den var ikke... Det var en lidt hård nat at komme igennem. Ja. Men altså, det er okay nu. Det føles bare som træthed, ikke som noget, der sådan var skadet. Man kan sige, det er så det, der er minuset ved armwrestling, at det er der mange, der hurtigt får ondt, og så er bange for, at det bliver vedvarende med at sige, du får ondt i starten, fordi dine sener er slet ikke gearet til det pres, der kan komme i armwrestling, og den måde, man bruger armen på. Ja. Så man får ondt i starten. Det gør alle, det gør jeg også. Og det kommer til at gøre ondt. Men jo mere kroppen vender sig til det pres, der kommer, og den træningsform, jo stærkere bliver senerne også. Og senerne er jo 10 gange længere tid om at udvikle sig, end musklerne er. Men det er jo ligesom at løbe i virkeligheden. Der er mange folk, der tror, man bare kan begynde at løbe. Og i virkeligheden, og specielt hvis man er stor, så er det noget, man skal regne med, der tager 1 år, 2 år, 3 år. Ikke? Før ligesom at hele bindevævet, det er godt nok. Altså. Og det er samme med armwrestling også, vil jeg sige. Men der var en ting, der undrede mig omkring, altså, eller en ting, der overraskede mig. Altså, jeg havde egentlig forestillet mig, at den der interne rotationsstilling, det hedder den ledbevægelse, hvor man jeg forsøger ligesom at dreje sin overarmsknogle. Humerus. Ja, humerus ind mod torso, ikke? Ja. Og jeg har egentlig forestillet mig, at den der interne rotationsbevægelse, at det ligesom var der, hvor det meste af arbejdet foregik. Mm. Og det er det slet ikke. Mm. Det synes jeg er sjovt. Det havde jeg egentlig regnet med. Nu er jeg selvfølgelig... Altså, man kan godt se, når man trækker hånden helt ind, og sådan har den meget tæt på skulderen, og sådan helt stram, så bliver det der interne rotationsmoment ikke så stort igen, og så bliver det mere noget, der minder om sådan en mærkelig mellemting mellem et træk og et pres, ikke? Ja, man kalder også armbrydning på dansk, ikke? Jo. Det er jo for eksempel mange forskellige vinkler, du presser og hiver og trykker og trækker, men det hele tiden skal jo præciseres med en rette vinkel, så du ikke presser, hvis man siger, mod noget, du ikke kan, men så finde en anden åbning og gøre det med. Ja. Er det sådan, det føles, som om det er, altså når man leder efter en åbning, eller hvad? Ja, det er det. Lige snart starten er gået, og du siger ready, go, og du mærker den andens modtryk, hvor meget presser, kan du med tiden som erfaring vide, hvor du så skal lægge presset henne. Okay. Kan man sige, træt den anden modstanderen, lad os sige, han bruger alle sine kræfter, og du holder i en god position. Kan man sige, ligesom et bone lock. Hvis du har... Så er et nyt ord igen. Ja, bone lock. Jeg har jo ikke noget at gøre med det cement, man bruger til at sætte hoftealloplastikker fast med. Nej, men for eksempel, hvis du tager styrketræning nede i Preacher's Bench, hedder den ikke det? Jo. Hvor du ud over der. Mange, de holder vægten, hvor vægten går lige ned igennem knoglen. Så er det jo nemt nok at holde 50 kilo. Og det samme også med armwrestling, hvis du kan lægge presset, så når modstanderen presser, han presser ind mod din knogle. Jeg viste også bone lock, det er svært at forklare. Men ligesom at du er i en position, hvor du skal ligesom slå ned mod din egen pude, den vinkel, der er. Så modstanderen skal åbne, så skal den enten åbne helt dit håndled her, eller at presse den vej mod din knogle. Ja, altså ligesom ved underarmens længdeakse. Ja.
Igen, det er svært at forklare, når man ikke kan det vise tror jeg det. giver mening. Altså, det er svært at presse en underarm langs med dens længdeakse, fordi den stopper på grund af puden, ikke? Det er klart. Ja, men det er meget sjovt, det du beskriver, det der med, at det føles som om, der er en åbning, når man er blevet god nok til det. Altså, men det er jo ligesom almindelig brydning. Ja. Eller, altså, det var på et eller andet tidspunkt, når det bliver automatiseret nok, og man ikke tænker over det på den måde længere, så er det jo også sådan, det føles, at der kommer nogle blødheder et eller andet sted, man kan ligesom komme igennem til at lave en teknik. Ja. Hvor meget overlap er der sådan egentlig med sådan nogle andre af de der mærkelige dyster, sådan, der findes sådan på styrke, sådan noget med at trække krog og sådan nogle, altså den slags ting. Er der sådan noget overlap med det? Eller det der helt sindssygt noget, som, hvor man får bundet hænderne sammen og så giver hinanden lussinger og sådan noget. Der er ingen overlap med. Nej, overhovedet ikke. Slet ikke, hvad det angår. Nej, men ikke der er jo... Overhovedet ikke. Altså, vores er på vej til at blive en olympisk disciplin. Det er godt på vej nu. Okay, hvor langt? Ved du det? Jeg ved i hvert fald, Disabled Paralympic, der får vi chancen næste gang. Det er for de handicappede. Man gør typisk det, man tester sportsgrenene til de panamerikanske og Pan-Asian Games først. Ved du, om det har været på der? Så meget ikke ind i det. Jeg ved bare, hvad jeg ser på Facebook igennem WAF, hvad de skriver. Det var et eller andet, der svipsede igen. Jeg når nok at komme til det. Nej, nu kan jeg huske, hvad det var. Næsten alle, der på sociale medier, de har jo set de her forfærdelige videoer med folk, der får de der forfærdelige frakturer i deres overarmsknogle. Hvad gør de galt? For det første, de fleste kommer til skade, det er, fordi de har kolde muskler. Og så fordi deres position er helt forkert, den måde, de armwrestler. Hvordan er positionen forkert? Det er igen det at forklare uden at vise. Prøv det. Nu knager det sat. Ja, nu knager det, men for den er sgu svær at forklare uden at vise det. Men hvis du kigger væk fra din arm, lad os sige, drejer hovedet. Så hvis det er højre arm, og man kigger mod venstre? Kigger mod venstre, den anden er ved at presse, og du bare holder imod. Jamen, så er din skulder udsat, og så kommer brækket typisk op i humerusknoglen henover her. Så hvis man kigger hvis man kigger væk fra armen i virkeligheden. Og presser samtidig med, uden at have den rette vinkel på håndledet, så du er en dårlig position angående styrkemæssigt til at kunne holde imod. Hvorfor er det et problem? Det der med at kigge væk? Jamen det er alle sammen, de kommer til skade. Alle dem, der brækker armene, det er på den måde også til VM. De ved det så meget. De vil så meget holde imod, i stedet for at lade armen gå og tabe. Ja. Og så har de brækker armen. Har du selv prøvet det? Nej, men jeg har hørt det tæt på, da jeg var dommer i en VM-kamp. Og lige da den lyd kommer, der vil jeg så sige, der overvejer man lige et kort øjeblik, at man skal fortsætte. Det er et ordentligt knæk, ligesom en tør gren, der knækker. Men de kommer vel igen, gør de ikke? Nogle gør, og nogle gør ikke. Det kan godt være så galt, at det... Ja, der er nogen, der er stoppet med det. Okay. Ja, det er det. Ja, hvor tit sker sådan noget i konkurrencer? Jeg vil sige, en kommer alvorligt til skade en gang til hvert VM ud af 1700 deltagere. Men det er jo mindre end til fodbold-VM? Eller, ja, og så er der selvfølgelig overbelastningsskade. Det kommer altid for mange atleter, når det har været i gang under 8 runder, ikke? Jo. Det stævne, jeg var nede til i Polen her i... Slutty Tour, ja. Romia. Der var det verdens allerbedste armwrestler for hele verden, der er samlet der om enorme pengepræmier. Hvad er det af enorme pengepræmier? Jamen, de får i hvert fald, i armwrestling-regi, jeg tror, det var $20,000 for at bare deltage. Men det er ligesom streaming-tjenester, altså ligesom du har i MMA, der skal se kampen, betaler for at se kampen, ikke? Ja. Og det vil vi jo gerne prøve at få her til Danmark. Jeg håber, der er nogen derude, der kender nogen, der er rigtig gode til at sponsere noget, og hvis det er, så må I gerne tage kontakt til mig. Og så vil vi gerne få det her til København. Der er meget så potentiale her i København, også internationalt med flyvning let hertil. Kunne være det mest geniale at holde det for eksempel på Radisson Hotel ved casinoet, ikke? Som der er i Over the Top, ikke? Også på casino, ikke? Men hvor meget kunne man vinde? Ja, det er jo det, angående med, hvor mange sponsorerne vil lægge i. Ikke? Nå, men i det, jeres ting der i... Jamen, jeg tror, det var $20,000 ud over det. Okay. Mange det var en ret høj entrance price i virkeligheden. Det er fordi, der kommer så mange, der gerne vil se kampen, så de betaler for den. Ligesom i streaming, altså med Mike Tyson, der med pay-per-view, ikke? Ja. Og ser kampen, ikke? Jeg vil sige, det er meget få, der er fuldtids armwrestler. De fleste har arbejdet ved siden af.
Men er der nogle få i verden, der er fuldtids? Der er få i verden. Russerne har et armwrestling-ministerium, sportsministerium, der finansierer dem, og de får store pengepræmier, hvis de bliver nummer 1 til VM eller EM. Ja. De har antageligvis også været omfattet af af det her doping-program. Meget. Som, og det er jo det, jeg ikke bryder mig om i sporten, at det er, der er doping, ikke? At det er, nogen synes, det er velset, at man gør det. Jeg synes, det er totalt kyllingagtigt, at man skal tage steroider. Ja, men det er jo, altså nu kan man sige, det har været sådan i Rusland og Georgien og Kazakhstan, sådan at man har mange af de der Balkan og russiske lande, ikke? At man ligesom har synes, at for styrkesport, det at tage steroider, det var ligesom bare en del af det. Og hvis der eksisterer sådan en kultur inden for sporten, så er det jo svært. Og der ikke er dopingtest i øvrigt. Altså, jeg ved ikke, er der det til nogle af armlægningskonkurrencer? Det er der faktisk. Dem, der bliver nummer 1, 2 og 3 i hver vægtklasse til VM, de kommer ned til så et dommerpanel, som har, jeg tror, der er 20 brikker, hvor der er 8 af dem, hvor der er en rød prik på, og vender rundt. Hvis der så ikke er nogen rød prik på, så bliver det ikke dopingtestet. Okay. Det lyder som noget, der godt kan blive snydt med. Det skal jeg ikke udtale mig om. Nej, okay. Men sidste gang var der 10, der blev taget positivt for doping til VM. Ja. Hvad sker der så? De er så udelukket i 2 år. Okay. For alt armwrestling, alt konkurrencer i armwrestling rundt om i verden. Ved du, om det er WADA, der forestår deres dopingtest-ting? Altså om det er de nationale antidopingagenturer, der gør det? Nej, jeg mener, det er Belgien. Belgisk dopingkontrol. Fordi for mange af de der sådan lidt mere fringe-agtige sportsgrene, der gør de jo det, og så køber de dopingtest fra kommercielle udbydere, i stedet for fra de nationale antidopingagenturer. Okay. Og jeg kan ikke helt gennemskue det, men jeg tror måske noget af det er sådan en lille smule shady. Jamen igen, det skal jeg ikke udtale om. Nej, men det er jo også... det er jo en, hvad kan man sige, en meget teknisk ting. Vi har faktisk også næste år, der har vi armwrestling. Det er i hvert fald sikkert til den 7. og den 9. september på Damhuskroen 58 Ink of Shade med tatoveringsmesse. Der har vi haft med en Daugas, der kom sidste år. Og hvis du kan besejre ham, så får du 5.000 kroner. Men det er der ikke nogen, der kan. Der er ikke nogen endnu, der har prøvet i hvert fald. Der ikke har prøvet? Der er masser, der har prøvet, men ikke nogen, der kunne slå ham. Og han vejer 70 kilo. Ja. Så, ja, du er velkommen til at komme og forsøge. Jeg tror, så skal jeg lige have sådan en par hundrede til at prøve først. Så, Han er lidt mør bagefter. Ja. Men selve træningen til armlægning, hvor meget af træningen er armlægningstræning, og hvor meget af det er forskellige slags støttetræning, styrketræningsting? Jeg kører faktisk med hver mandag, jeg træner, og så træner jeg 3 gange i løbet af ugen. Med styrketræning? Forskellige typer, med styrketræning præciseret med armwrestling træning i styrketræningscenter. Ja. Så hvis jeg lige må starte med din armlægningstræning. Nu så du i trænet starter. Ja. Altså hvordan vil sådan en armlægningstræningspas normalt se ud for dig? Jamen det er jo forskellige deltagere eller forskellige armwrestler jeg er op imod. Så jeg må sige, at nogle de er stærke i powerhook, og jeg må sige, at jeg skal være lidt stærkere i powerhook, så prøver vi at træne det, så jeg kan få overtaget på den område. Ellers så kører vi jo King of the Table normalt, som er den, der vinder, går videre til den næste, der prøver. Vinder han, så går han videre. Og på den måde, så prøver vi stor mod lille, ikke? Altså. Men går man så all in, eller kører man 80%, eller 90%, eller 70%? Eller sådan, altså, eller jeg vil sige sådan her, at det er faktisk bedre at armwrestle mod en, du ikke kender, der ikke har prøvet før. Fordi jeg ved for eksempel, min Daugas, hvad hans styrke er. Så jeg giver ham ikke 100%, fordi jeg ved, at jeg ikke kan slå ham. Så jeg ved, at jeg får skader, hvis jeg prøver. Så det er bedre faktisk en, du ikke kender. Men det er jo sådan, altså jeg har jo sådan den her måde, at italesætter det her med at få ondt af træningen på, at når man får ondt, eller der findes idiottræning, og så findes der rugbrødstræning. Og jeg tror, de fleste har sådan en intuitiv forståelse af, hvad det betyder. Og når man får ondt, så er det altid, fordi der har været et doseringsproblem imellem, hvor meget idiottræning, hvor meget rugbrødstræning man har lavet. Og man kan sige, at sådan nogle aktiviteter, der har karakter af at være en kappestrid eller en dyst, der har det bare med, at intensiteten den let kommer til at stikke af, så det lige pludselig kommer til at blive idiottræning i stedet for rugbrødstræning. Er det ikke et problem med armlægning også, eller armbrydning? Ikke som jeg ser det. Så man kommer ikke til sådan ligesom... Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg ved godt, at jeg skal hvordan jeg skal gøre tingene, for jeg ved, hvor hurtigt man kan få skader. Og så en scene, der er forstrukket, det kan godt tage 3 måneder at komme over, og det er ikke det værd. Hvis man ved, at det er op mod den, du er op mod, der er alt for stærkt teknisk eller styrkemæssigt. Hvad så med styrketræningsdelen? Eller de støtteøvelserne? Eller man jeg træner meget okklusionstræning, hvis du ved, hvad det er. Ja, men vi har lavet et par udsendelser om det tidligere, så hvor man
hvor man afklemmer blodårene, så man fremskynder muskeludmattelsen. Ja, og det vil sige, at man træner med lette vægte, men mange gentagelser, men der kommer så et meget stressende miljø i musklen, meget mælkesyre, som gør, at kroppen tror, at den arbejder hårdere, end den gør. Og det er ekstremt ubehageligt. Ekstremt ubehageligt og ekstremt hårdt og ekstremt smertefuldt kan det være, hvis du bliver ved med at det sidst føles det jo som, musklen springer. Men det er så ikke, det er curls, eller hvad? Det er curls og static hold, ikke? Ja. Der er så mange forskellige teknikker med træning, men det viser jeg meget mere om, hvis du er på YouTube, Tony Christensen med CH, og så dokumentar, og så ser det dokumentarprogram, der fortæller jeg meget mere om træningen og den der armbrugskamp. Men du fortalte lidt om nogle af de, eller før vi var i radioen her, nogle af de dimser og aggregater, du har til at træne. Kan du ikke lige beskrive et par stykker af dem, eller dem, du bruger mest? Jeg bruger meget karatebælte for eksempel, til mange forskellige ting. Ja. Til at for eksempel have, hvis du har en knytnæve, tager karatebæltet op imellem hænderne, fingrene, ud over, knogen. Det inderste led. Det inderste led, ja. Og løfter op ligesom hammer curl. Så får du pres på dit håndledes og underarm, så du kan holde den vinkel hele tiden. Ja, fordi de forsøger at trække håndledet ned. Lige præcis. Ja. Eller tager har en flad hånd med håndfladen opad, lægger karatebæltet der ind i, og så hænger den ned med for eksempel 10 kilos vægt, lukker sammen, og så løfter op, roterer. Så du curler samtidig med, at du roterer håndledet internt? Ja, med den der måde med top roll, ikke? Ja. Den teknik, men du kan aldrig helt få det til at passe sammen med en rigtig hånd, du holder fast i. Nej. Du kan arbejde hen imod det, eller også tage med meget af det her, det er også med kabeltræk også. Ja, men det er fordi, der kan også få de retninger, man gerne vil have. Ja, hvis du har lige ud foran dig kabeltrækket med dobbelt karatebælte samlet, og så tager fat, ligesom du tager fat og siger goddag, og lægger hånden ovenpå, og så skubber indad med... Ja, det er sådan en modsatte vej. Altså hvor man supinerer håndledet. Og det der kommer ind i powerhook. Ja. Det pres der skal til rotationen, ikke? Hvor meget fylder sådan almindelige styrketræningsøvelser som bænkpres og kropshævning? Og... Kropshævninger er rigtig gode i armwrestling. Hvis du kan holde din egen vægt, så så er det rigtig godt for armwrestling. Bænkpres er ikke en skid at sige. Undskyld mit sprog. Det var fint. Vi vil være færdige. Ja. Det var rigtig spændende. Tak fordi du er kommet. Du må lige afpræsentere dig selv med navn og hvor man kan følge dig henne. Ja, jamen igen Tony C. Gå ind på Facebook, Tony Christensen, eller på YouTube, og så skriv Tony Christensen, og så se dokumentar armwrestling. Og ellers så ses vi derude, og lad være med at armwrestle på baren, når I er fulde og kolde muskler. Det var alt herfra. Fedt. Tak fordi du kom. Så lidt. Ja, til jer, der lytter med derude, I har haft Fitness MK i ørerne, og jeg hedder Anders Nedergaard, og du kan lytte med til den her og de andre udsendelser, vi har lavet via stream og podcast, og du kan finde det inde på Radio 24/7's hjemmeside eller inde i din favorit podcast-app. Programmet det er produceret af Ninette Birk. I skal huske, at I kan følge os og kommentere og skrive beskeder på vores e-mailadresse, som er fitnessmk@radio247.dk eller på vores Facebook-side.